Godmorgen og velkommen til Radio Amager. Klokken den er blevet 3 minutter over 5, og vi skal nu... nej, for pokker. Undskyld derude. Det er en gammel erhvervsskade. Hej og velkommen til Naturligvis. Det er jo metaldetektor, det handler om nu. Og siden den sidste video, ja, der er spanden her blevet fyldt, og der er kommet endnu mere krudt i den der. Eller skulle vi til at sige... skal lige have en stille over der. Der er kommet mere koks og mere blandet. Og for at det ikke skal være løgn, så prøv en gang at se alle de her poser her. Det er alt det, man kalder skrot jo, som skal eftersorteres og se, om der er noget godt imellem. Og efter der er kommet sporlok på Dime, der må jeg erkende, der har jeg været en hel del ude, for det er ret spændende med det der sporlok, især når man så kan se, hvor skævt man går, selvom man prøver på at gå lige. Så jeg tror faktisk, jeg vil benytte mig af det gamle snore, men jeg vil helt klart stadig bruge sporlok på Dime. Og hvis du ikke har prøvet det der sporlok, så er det så fantastisk altså. Og siden sidst, jamen der er jo også røget lidt i kirkebøssen, hvis man kan sige det sådan. Det er jo lidt rystende det her et eller andet sted, når man tænker på, at jeg har gået lige lidt over 2 år. Og det eneste, jeg gerne ville finde fra starten af, var en vikingmønt, og det er jo nærmest det eneste, jeg ikke har fundet. Men altså, det er jo helt utroligt det her. Den her lille økseamulet er åbenbart den eneste i Danmark, der er fundet fra år 1050 til år 1250. Så den er jeg meget spændt på, hvad museet vil sige til. Det er jo helt vildt, at man kan finde sådan en altså. Og der en korsfibel fandt jeg også her. Ikke for så længe siden. 3-4 dage siden, tror jeg. Og i går fandt jeg så den her, en dobbeltknap, som jeg ikke har set før. Den ser meget mærkelig ud. Og så fandt jeg jo også den her sølvhalløj her. Det er svært at fokusere herude med lys. Men det er jo også en gammel ting. Jeg mener, det var fra omkring 400 til 550. Vores tidsregning. Det er jo helt vildt at finde sådan en, altså. Og den er fundet på samme mark som den der i øvrigt. Den der er fundet på samme mark som den der. Og så som den sidste her. Det er jo en grif. Og jeg kan ikke få nogen til at rigtig hjælpe mig med at datere den eller nogen ting. Så det er jeg også spændt på, hvad museet vil sige til. Der er... Det er lidt svært at se. Jeg skal lige prøve at lægge den. Der er bagpå, så der har været plads til nål, kan man se. Men der er åbenbart ikke fundet så mange af den slags i Danmark, hvis der overhovedet er fundet nogen, for jeg kan ikke finde nogen billeder overhovedet. Der er ikke nogen, der har set sådan en før, og det er jo lidt spændende, synes jeg. Den er meget svær, den der. Så det er bare med at komme ud og lede. Og jeg har virkelig fundet mange patroner, og ja, det hedder jo jægerfibler og jægervand, selvom jeg godt ved, at jægerne, de siger jo altid, det er ikke os, der drikker. Nej, det ved vi godt. Og så snakker vi ikke mere om det. Kan I have en god dag.